Hej og velkommen til min første Minecraft video. Jeg kunne desværre ikke få filmet mig selv med. Der var et eller andet galt med Bandicam. Og så var der bare noget galt med mig. Vi skal ind og spille noget Skyblock. Og så skal vi også jeg håber at Frederik en af mine venner, jeg spiller sammen med. Vi har samme is og sådan. Så det er meget hyggeligt. Men i hvert fald, vi skal spille lidt, bygge lidt, stille lidt level. Sådan. Spille ind på Freaky Will, fordi jeg synes ikke det er lige så godt ind på Freak Out. Jeg vil tage den sjov mod derovre. Okay, det var ikke sjovt. Bare ind. Jeg kan lige vise jer rundt på mit is. Altså vi har en meget stor parkourbane i gang og sådan. Hvorfor har jeg intet på under? Men her har vi sukkerrørsfarm, og det var der noget parkour-ting og sådan. Her har vi en ko og nogle kartofler og sådan. Vi har brugt rigtig meget cobblestone på den her ø. Og så har vi en anvil her. En nether warp. Ingenting. Jeg skruer lidt ned. Sådan der. Og så har vi en bryggestation. Altså, grunden til at vi ikke har så mange nether warps herude, det er fordi at vi har lige fundet ud af at vi kunne sælge dem. Og så har vi fået en hel del for dem. Elixier og ting til elixier. Vand og sådan. Jeg gad ikke lave en gryde for en creeper. Herinde er vores hus. Så har vi nogle kister med forskellige ting. Og så er der mig og Frederiks kister alene. Her har vi cobblestone generator. Der kan man hakke. Og der kan man hakke. Det var hakke alle steder. Bare ikke altid, at der kommer noget igen. Her er parkourbanen så. Første del er lidt lag. Men det går jo nok. Lorte. Og nej, man kan ikke snyde ved at hoppe op på pælene, fordi at der er lige sat en slap på. Det er virkelig irriterende det. Jeg skal lige have noget vandmelon. Så arbejder med. Så er vi fuldstændig klar igen. Så er anden del. Smart ved det her er, at man ikke skal, når jeg starter helt forfra, hver gang man dør, eller ikke dør, falder ned. Ej, den her del, den er så mega svær. Det er den næste sidste del der. Og jeg klarer den godt. Sådan der. Nej, jeg glemte at dobbeltklikke. Så må man starte forfra. Jeg gider ikke. Men jeg kan vise jer videre rundt. Jeg har en hel masse at vise jer. Det står en creeper. Så har vi en donate box her.
trakt, der fører ned til en kiste, der står her. Og hernede har vi så vores dejlige kælder. Det lavede vi bare for at få nogle levels. Sådan det. Okay, så. Og så har vi kælder del 2. Den er vi kun lige gået i gang med. Hej zombie. Hvor lang tid kan det egentlig tage? Åbenbart rigtig lang tid. Endelig. XP. Ligesom gå op ad den her trappe, fordi den er dejlig og ny. Så hvad er det der sker der? Okay. Lort. Den lort her. Så er der en biograf her. Jeg aner ikke hvorfor han har lavet den. Creeper, Netherwarp Farm. Se, den er rimelig stor. Jeg kan bare springe i hovedet på mig. Fandme lige død. Spis bare den linse. Så Frederik har åbenbart bygget et skib her. Vi er i gang med en del 2 af Netherwarp Farmen. Så vi kan tjene rigtig mange monies. Så har vi en mini-farm her. Og vandmelonfarm. Det er ikke så tit vi tager af den. Vi har flere stacks derinde. Der er mere derinde. Så er der kæmpe mobfarm. 3 etager. Der er en endermand. Det er ikke så tit der kommer særlig meget. Det er der også lige til ned til kælderen. Så har han åbenbart bygget et nederhus her. En gang ud. Lille fiskesø. Og så er der nogle andre, der har et is lige derovre. Lidt mærkeligt, så vi kan ikke bygge længere. Her har vi uldlager. Kød. Og så har vi tænkt os at have en hel masse får. Og vores nuværende får, det er her. Lige her. Og så har vi nogle kyllinger her. Der er det ikke. Lige lort, det er kyllinger. Og så har vi en lille kaktusfarm. Det er et lille slot-agtigt ting. Måske vi kan lige nu og tænde det her. Det bliver opdaget. Vi er allerede blevet opdaget af mig. Dejligt. Sådan der. Og så har vi også lidt til kyllingerne. Ja. Nå, jeg vil gerne have. Du skal parre med den der. Du skal parre med den der. Og så udvikler vi vores farm hele tiden. Ja, det var den rundvisning på iset i dag. Jeg håber I kunne lide den. Fordi jeg vil rigtig gerne lave flere af de her videoer. Så I må gerne smide like, hvis I vil have mere. Så må I bare have det godt af helvedes tid.